Er der fisk dernede? Ja. Hvor er der mere fisk? Der har manden, han har fiskene. Der er 2 fisk. Åh ja, der er 2 fisk. Der er Mikkel. Hej Mikkel. Ja, jeg tager den til dig her. Se. Vær så god. Så er det madfisk. Skal vi... Er fisken blevet til mad nu? Skal vi spise fisk? Skal du skære halen af? Jeg vil gerne have halen.